Lad os lige se de mål, der altså afgjorde den her kamp. Og det første kommer her, det er anfører Michael Rynel med sit 7. sæsonmål. Godt placeret forbi Christian Kirk i Viborgs mål. Her er vi i første lejes 22. minut, og således sluttede det altså 1-0 i første leg til gæsterne. Og så kort ind i anden halvleg er det så Søren Ulrik Vestergaard, der kommer først på et fint indlæg fra Rui Gislason. Et rigtigt angribermål, prikker den lige forbi Lars Bjerring. Og det er også, men med nummer 26 på ryggen, der gør det godt igen. Her får vi lige straffespark, og det er dømt. Men det der så sker, det er, at Dan Anton Johansen, han brænder, og det gør Lasse Kryer som også lige efter. Kæmpe chance til Lasse Kryer igen. Men de får en mål, og det kommer her igen Rui Gislason, og igen Søren Ulrik Vestergaard, der kæmper sig ind i feltet og pænder den over i det fjerne hjørne. Undskyld, det er Christian Olsen, der får den assist på sin konto. Og så troede Viborg, at de skulle køre den hjem, men se så her. Så kommer Herfølge tilbage i opgøret. Store og stærke Henrik Toft på knap 2 meter pumper bolden forbi Christian Kirk, der ikke kan komme ud i et overbefolket felt. Og så sker det her, det her mål. Jeg tror bare, vi skal lade billederne tale for sig selv. Saraiva med nummer 11 på ryggen. Bum. Det er ikke ret tit, man ser det i første division, Michael Hansen. Nej. Ikke siden du stoppede karrieren. Nej, det er rigtig flot. Fantastisk mål for brasilianske Saraiva, så kommer Henrik Toft på tavlen igen. Det er ham, der stiger op her og gør det til 4-2 kampens slutresultat. Henrik Toft er suveræn topscorer for Herfølge og afgør også den her kamp med sit andet mål og Herfølges 4.